Der er gang i FA-Cuppen i den her weekend i England, og Tottenham, topholdet Tottenham fra Ligaen, har besøg af Crystal Palace. Og sagt, når man lige kigger på Tottenhams kalender i disse uger, så er der nok at se til. Der er topkampe nærmest hele tiden i selvfølgelig Ligaen, Europa League-opgør, og nu altså også et FA-Cup-opgør mod Crystal Palace. Tottenham vandt begge opgør, skal vi lige sige, Ligaen i den her sæson. Nu gælder det FA-Cuppen. Hvad skal vi være opmærksom på? Hvad skal vi kigge hen? Fornemmede jeg smilede i mundvin, da du sagde topholdet fra Ligaen. Ja, topholdet. Jeg så det godt, jamen, de er jo forrygende kørende. Man kan sige, det eneste sted, hvor jeg ser, at de efterhånden er ved at være smalt besat, det er faktisk på stopperfronten, hvor Vertonghen jo desværre, rigtig ærgerligt for Tottenham, er ude for sæsonen her med en skade. Jeg synes nu ikke, Wimmer, afløserne, er så dårlig, men det begynder sådan at tønde lidt i gelederne på den position. Ellers er de stærkt besat, synes jeg, Tottenham, på positionerne fremad også. Og selvom der givetvis igen vil blive roteret lidt, så er det dygtige spillere, der kommer ind. Så jeg tror faktisk, at Tottenham vil score, kompakt kampprogram eller ej, over halvandet mål i kampen her. Det er fint mig. Jeg skal have begge hold til at score, og det skal jeg. Og jeg tror altså, jeg er i tvivl om, at Tottenham kommer til at score. De scorer altid på hjemmebane, og det gør de også, når Crystal Palace er gæster. Men jeg har også en fidus til, at gæsterne, de tager den her turnering meget seriøst. Crystal Palace ligger sådan ganske udmærket i ligaen og har ikke nogen kampe før. Om en uges tid, Tottenham skal jo spille returkamp i Europa League her midt ugen. Men altså, og plejer også at give chancer væk, og som vi også, selvom der ikke bliver sparet så meget, så plejer det at give plads til reservekeeper og et par enkelte reservespillere, når det er FA Cup på programmet. Så må det ikke, at Palace også kan få scoret, så kan det blive 2-1-3-1, hvad ved jeg. Men begge hold scorer. Allerhelst så vil jeg gerne have, at kampen i givet fald, hvis vi alle skal have ret, skal ende 2-2. Fordi så får vi en returkamp. Så får vi også en returkamp. Det er ikke tid til Tottenham. Nej, men det vil vi andre gerne have, fordi the more the merrier. FA Cup'en, det må et eller andet sted have tredje prioritet hos Tottenham, som nu for første gang i, jeg ved ikke, et halvt århundrede, kan lugte et potentielt mesterskab. Og selvom Palace skramler lidt i ligaen, så har de altså 8 points luft ned til stregen. Så de kan tillade sig at tage den her kamp alvorligt. Og så er det en kop-kamp. Og så kiggede jeg lidt på noget, hvordan på oddsen de lå. De ligger med 4 gange pengene for et kryds og 5,5 for et total. Så hvis man slår de to sammen, og så spiller den der famøse halvgardering, der hedder kryds 2, så vil vi gerne få en omkamp. Så den tager jeg. Så halvgardering, Palace, de ikke taber efter 90 minutter spil på White Hart Lane. Vi får se. Tottenham altså mod Crystal Palace. En af mange FA Cup kampe den her weekend. Find alle kampene og spilmulighederne også på spiltip for os på de øvrige kampe inde på unibet.dk.